I den her video vil jeg fortælle om biblioteket i LCA Byg, hvordan det fungerer og hvordan man kan bruge det. Så man kan tilgå biblioteket på 2 forskellige måder. Heroppe i højre hjørne, der har man et biblioteksikon, hvor man kan se konstruktionsbiblioteket, byggevarebiblioteket og fasebiblioteket. Man kan også tilgå dem her, når man skal oprette en ny konstruktion, eller byggevare, eller fase. Så kan man tilføje dem direkte fra biblioteket. Men jeg vil bare søge her i biblioteket op fra højre hjørne af. Så først kigger vi på konstruktionsbiblioteket. Biblioteket i LCA Byg indeholder alt den generiske data, alt dataen fra man skal bruge ifølge bygningsreglementet, og derudover indeholder den det data, man selv måtte have oprettet. Lige nu, fordi det bare er et enfamiliehus eksempel, og jeg ikke har oprettet noget, så ser vi kun data, som kommer fra det bibliotek, vi kalder Gen.dk, som er vores bibliotek. For konstruktioner, der er de bygget op af forskellige kombinationer af byggevarer. Det kan man se her i vinduet, hvor vi har informationen om selve den her konstruktion, hvad konstruktionen indeholder, og et overordnet overblik over resultaterne fra den her konstruktion. Man kan bruge de her konstruktioner, hvis de passer til ens bygning, eller man kan redigere i dem, man kan kopiere dem og redigere dem, hvis man har lyst til det, eller man kan selv oprette sine egne konstruktioner. Hvis du gerne vil søge på konstruktioner i biblioteket, så kan man søge på for eksempel grupper. De er inddelt i grupper og undergrupper, så der kan man søge på, hvis man for eksempel skal finde en konstruktion, som hører til i et terrændæk. Man kan også søge på undergrupper, hvor det bliver mere specifikt. For eksempel her er det et pælefundament og ikke bare et generelt et fundament. Så har man også mulighed for at søge på kilde. Før kunne vi se, at kilden var Gen.dk, men hvis man selv har oprettet det, så vil det få kilden bruger. Hvis man kigger efter byggevarer, så vil de ofte også vil man kunne finde noget fra EPD'er, de forskellige programoperatører. Man kan selvfølgelig også bare søge på en fritekst, hvis man gerne vil for eksempel finde konstruktioner, der indeholder et bestemt materiale, eller man ved, at det hedder noget bestemt, så kan man søge på det. Okay, så overordnet set, så kan man søge på 2 forskellige måder. Man kan for eksempel søge på 2 grupper, hvis vi gerne vil kigge på noget, der både kan høre til ydervægge, eller hvis det hører til indervægge. I det her tilfælde, når man søger på 2 grupper, altså den samme ting, så vil man få her i listen alt det, der hører til ydervægge, og alt det, der hører til indervægge. Man kan også sige, okay, vi vil kun kigge på ydervægge, og så vil vi kigge på en bestemt kilde. Så hvis man søger på en gruppe, og så noget andet, 2 forskellige ting, så vil man kun få vist konstruktioner, som hører til både gruppen ydervægge og har kilden Gen.dk. Så det er de 2 måder, man kan søge på, og det fungerer både for byggevarer og faser. Når man skal søge på byggevarer, de er ikke opdelt i grupper, de er opdelt i det, der hedder kategorier. De er opdelt i hovedkategorier, mellemkategorier og underkategorier. Det er det, som faserne er inddelt efter, og det er mere materialespecifikke kategorier. Så det kan man søge på, hvis man gerne vil finde bestemte byggevarer, der tilhører bestemte typer materialer. Her kan man selvfølgelig også søge på kilde, og man kan søge på bare noget fritekst. Helt det samme gælder for faserne. Der kan man også søge på kategorier, og man kan søge på kilde og fritekst. Der er forskel på, hvad det er for noget information, man ser for de 3 typer af elementer. Her i faserne, der ser man meget detaljeret information her med de specifikke indikatorer for de enkelte faser.
For byggevarer, der ser man, hvilke faser den her byggevare indeholder, og et overordnet overblik over resultaterne for den byggevare og de faser, den indeholder. Det her kan man bruge til at søge, når man skal tilføje konstruktioner eller byggevarer, men det vil jeg komme meget mere ind på, når jeg beskriver selve konstruktionerne og byggevarer. Så i de næste videoer, der vil jeg dykke ned i de enkelte elementer i vores bygning, og hvordan man kan tilføje dem.